Mühe. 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 Bär. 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 Cat. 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 Hun. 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 Ko. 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 Rev. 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 Frø. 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 Hest. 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 Løve. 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 Mus. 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 Myre. Myre. Bær. Bær. Kat. Kat. Hun. Hun. Ko. Ko. Rev. Rev. Frø. Frø. Hest. Hest. Løve. Løve. Mus. Mus. Svin. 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 Hundevalp. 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 Kanin. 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 Klasseværelse. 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 Klasseværelse.
Bestil. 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 Skrivebord. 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 Dør. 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 Etage. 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 Blomst. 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 Svin. Svin. Et hundevalp. Et hundevalp. Kanin. Kanin. Klasseværelse. Klasseværelse. Bestil. Bestil. Ur. Ur. Skrivebord. Skrivebord. Dør. Dør. Etage. Etage. Blomst. Blomst. Ven. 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 Lektie. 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 Krit. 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 Studerende. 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 Stol. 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 Lem. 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 Hånd. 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 Ben. Ben. Ben.
Ben. Fod. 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 Ansigt. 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 Ven. Ven. Lektie. Lektie. Krit. Krit. Studerende. Studerende. Stol. Stol. Læme. Læme. Hånd. Hånd. Ben. Ben. Fod. Fod. Ansigt. Ansigt. Øj. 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 Næse. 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 Ører. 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 Mund. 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 Hals. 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 Mad. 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 Bøf. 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 Brød. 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 Slik. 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 Kylling. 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 Øj. Øj. Næse. Næse. Ører. Ører.
Mon. Mon. Hals. Hals. Mad. Mad. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Slik. Slik. Kylling. Kylling. Æg. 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 Fisk. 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 Marmelade. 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 Kartoffel. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Åben. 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 Tæt. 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 Æg. Æg. Fisk. Fisk. Marmelade. Marmelade. Kartoffel. Kartoffel. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Åben. Åben. Tæt. Tæt. Komme.
komme, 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 gå, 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 gå. Se, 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 se. Holde øje, holde øje, holde øje, holde øje. Lyt, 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 lyt. Sige, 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 sige. Fortæl, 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 fortæl. Sæd, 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 sæd. Stå, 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 stå. Begynde, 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 begynde. Komme, komme, gå, gå, se, se, holde øje, holde øje. Lyt, lyt, sige, sige, fortæl, fortæl, sæd, sæd. Stå, stå, begynde, begynde, start, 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 start. Opkald, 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 opkald. Gør, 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 gør. Hjælp, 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 hjælp.
Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Leo. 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 Terninger. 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 Koge. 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 Bage. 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 Sted. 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 Start. Start. Opkald. Opkald. Gør. Gør. Hjælp. Hjælp. Vær godt. Vær godt. Leo. Leo. Terninger. Terninger. Koge. Koge. Bage. Bage. Sted. Sted. Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Et hår. Et hår. Et hår. Købe. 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 Løb. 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 Hoppe. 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 Dance. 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 Spille. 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 Fangst. Fangst. Fangst.
Fangst. Syn. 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 Svømme. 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 Vil have. Vil have. Et hår. Et hår. Købe. Købe. Løb. Løb. Hoppe. Hoppe. Dans. Dans. Spille. Spille. Fangst. Fangst. Syn. Syn. Svømme. Svømme. Skære. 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 Tegne. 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 Rør ved. Rør ved. Rør ved. Rør ved. Skrig. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Takke. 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 Møde. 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 Vask. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vær. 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 Skære. Skære. Tegne. Tegne. Rør ved. Rør ved.
skrig, skrig, synes godt om, synes godt om, takke, takke, møde, møde, vask, vask, have på, have på, vær, vær, flyve, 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 vente, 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 hold op, hold op, hold op, hold op, dø, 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 bene, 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 direkte, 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 efter, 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 igen, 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 ved, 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 ned, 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 flyve, flyve, vente, vente, hold op, hold op, dø, dø, bene, bene, direkte, direkte, efter, efter, igen, igen, ved, ved, ned, ned, tidlig,
Tidlig. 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 Nu. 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 Meget. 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 Hvornår? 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 Hvor? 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 Lykkelig. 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 Pæn. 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 Tidlig. Tidlig. Nu. Nu. Ud. Ud. Meget. Meget. Hvornår? Hvornår? Hvor? Hvor? På. På. I. Lykkelig. Lykkelig. Pæn. Pæn. Kold. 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 Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Hid. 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 Warm. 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 Warm.
Sød. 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 Stor. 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 Lille. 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 Ren. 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 Snavset. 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 Tør. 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 Kold. Kold. Fedt nok. Fedt nok. Hid. Hid. Varm. Varm. Sød. Sød. Stor. Stor. Lille. Lille. Ren. Ren. Snavset. Snavset. Tør. Tør. Våd. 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 Purdy. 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 Langsom. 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 Godt. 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 Dårlig. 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 Hårdt. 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 Let. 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 Høj. Høj. Høj.
høj, lav, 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 lang, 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 våd, våd, hurtig, hurtig, langsom, langsom, godt, godt, dårlig, dårlig, hårdt, hårdt, let, let, høj, høj, lav, lav, lang, lang, kort, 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 gammel, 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 færdig, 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 rik, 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 rik. Fau, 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 grøn, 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 grøn. Rød, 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 gul, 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 gul. Sort, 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 kort, kort, gammel, gammel. Ung,
Færdig. Færdig. Rik. Rik. Farve. Farve. Grøn. Grøn. Rød. Rød. Gul. Gul. Sort. Sort. Blå. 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 Dyr. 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 Elefant. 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 Slange. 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 Bryst. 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 Skulder. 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 Tommelfinger. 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 To. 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 Blå. Blå. Dyr. Dyr. Elefant. Elefant. Ged. Ged. And. And. Slange. Slange. Bryst. Bryst. Skulder. Skulder. Tommelfinger. Tommelfinger. To. To. Tand.
Tan. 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 Mave. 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 Knæ. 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 Tilbage. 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 Albu. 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 Læge. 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 Arme. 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 Lea. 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 Politimand. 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 Brandmand. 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 Tand. Tand. Mave. Mave. Knæ. Knæ. Tilbage. Tilbage. Albu. Albu. Læge. Læge. Arme. Arme. Læger. Læger. Politimand. Politimand. Brandmand. Brandmand. Familie. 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 For. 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 Mor. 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 Forældre. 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 Forældre.
Farfar. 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 Bedstemor. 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 Datter. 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 Søn. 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 Tante. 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 Onkel. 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 Familie. Familie. For. For. Mor. Mor. Forældre. Forældre. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Datter. Datter. Søn. Søn. Tante. Tante. Onkel. Onkel. Nevø. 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 Skoleforsyning. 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 Taske. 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 Blyant. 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 Lineal. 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 Penalhus. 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 Viskeleder. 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 Notesbog. Notesbog. Notesbog.
Notesbog. Saks. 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 Lim. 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 Neveu. Neveu. Skoleforsyning. Skoleforsyning. Taske. Taske. Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Penalhus. Penalhus. Viskeleder. Viskeleder. Notesbog. Notesbog. Saks. Saks. Lim. Lim. Morgenmad. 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 Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Svinekød. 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 Peber. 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 Grøntsag. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Plade. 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 Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad.
Køkken. Køkken. Svinekød. Svinekød. Peber. Peber. Grøntsag. Grøntsag. Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv. Plade. Plade. Tøj. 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 Kasket. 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 Stoler. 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 Jakke. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Nederdel. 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 Sokker. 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 Skjorte. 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 Sport. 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 Tøj. Tøj. Kasket. Kasket. Stoler. Stoler. Jakke. Jakke. Bukser. Bukser. Sko. Sko. Nederdel. Nederdel. Sokker. Sokker. Skjorte. Skjorte. Sport. Sport. Cykel.
Cykel. Cykel. Cykel. Fodbold. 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 Undersøgelse. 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 Ankomme. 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 Afslut. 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 Punkt. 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 Underviser. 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 Lærer. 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 Spørg. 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 Svar. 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 Cykel. Cykel. Fodbold. Fodbold. Undersøgelse. Undersøgelse. Ankomme. Ankomme. Afslut. Afslut. Punkt. Punkt. Underviser. Underviser. Lærer. Lærer. Spørg. Spørg. Svar. Svar. Læs. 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 Tale. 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 Skrive. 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 Tænke. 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 Tænke.
Forstå. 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 Ros. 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 Hvile. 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 Prøve. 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 Bro. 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 Lagermad. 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 Læs. Læs. Tale. Tale. Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Forstå. Forstå. Ros. Ros. Hvile. Hvile. Prøve. Prøve. Bro. Bro. Lagermad. Lagermad. Hugge. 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 Fylde. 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 Drikke. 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 Spise. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Tælle. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om.
Lave om. Få. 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 Låne. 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 Hugge. Hugge. Fylde. Fylde. Drikke. Drikke. Spise. Spise. Brug for. Brug for. Tælle. Tælle. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Få. Få. Låne. Låne. Sælge. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. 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 Inviter. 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 Finde. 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 Trække. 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 Skubbe. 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 Tage. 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 Pause. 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 Kontakt. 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 Sælge. Sælge. God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. Mailing.
Inviter. Inviter. Finde. Finde. Trække. Trække. Skubbe. Skubbe. Tage. Tage. Pause. Pause. Kontakt. Kontakt. Tur. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Råbe. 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 Føle. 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 Undskyldning. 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 Håber. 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 Bekymrer. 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 Kærlighed. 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 Had. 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 Smil. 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 Tur. Tur. Følge efter. Følge efter. Råbe. Råbe. Føle. Føle. Undskyldning. Undskyldning. Håber. Håber. Bekymrer. Bekymrer. Kærlighed. Kærlighed. Had. Had. Smil. Smil. Grine.
grine, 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 søn, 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 søn. Trøm, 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 trøm. Kontroller, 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 kontroller. Børste, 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 køer, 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 køer. Besøg, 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 besøg. Arbejde, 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 arbejde. Dræbe, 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 dræbe. Holde, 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 holde. Grine, grine, søn, søn, trøm, trøm, kontroller, kontroller. Børste, børste, køer, køer, besøg, besøg, arbejde, arbejde. Dræbe, dræbe, holde, holde, gå glip af, gå glip af, gå glip af, gå glip af. Pluk, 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 pluk. Sitte, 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 sitte. Passer, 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 passer.
At vise. At vise. At vise. At vise. Sæt. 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 Post. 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 Sinde. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. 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 Gå glip af. Gå glip af. Pluk. Pluk. Sætte. Sætte. Passer. Passer. At vise. At vise. Sæt. Sæt. Post. Post. Sende. Sende. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. Bliv. Efterår. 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 Blæse. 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 Dyrke. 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 Brun. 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 Grå. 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 Lila. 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 Følelse. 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 Vred. Vred. Vred.
Vred. Trist. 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 Undskyld. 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 Efterår. Efterår. Blæse. Blæse. Dyrke. Dyrke. Brun. Brun. Grå. Grå. Lilla. Lilla. Følelse. Følelse. Vred. Vred. Trist. Trist. Undskyld. Undskyld. Vær. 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 Blæsende. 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 Overskyet. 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 Sur. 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 Saltet. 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 Alene. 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 Smuk. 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 Grim. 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 Sulten. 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 Fuld. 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 Vær. Vær. Blæsende. Blæsende. Overskyet. Overskyet.
sur sur saltet saltet alene alene smuk smuk grim grim sulten sulten fuld fuld dyrt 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 billig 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 fraværende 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 til stede til stede til stede til stede store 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 ret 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 Syg. Lige. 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 Sikker. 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 Dyrt. Dyrt. Billig. Billig. Fraværende. Fraværende. Til stede. Til stede. Store. Store. Ret. Ret. Rund. Rund. Syg. Syg. Lige. Lige. Sikker. Sikker. Tørstig.
Tørstig. Tørstig. Tørstig. Tyk. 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 Tynd. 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 Svag. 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 Stærk. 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 Begge. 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 Et kors. Et kors. Et kors. Et kors. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Baglæns. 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 Bag. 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 Tørstig. Tørstig. Tyk. Tyk. Tynd. Tynd. Svag. Svag. Stærk. Stærk. Begge. Begge. Et kors. Et kors. Rundt om. Rundt om. Baglæns. Baglæns. Bag. Bag.